Jeg har gået sådan fået sådan en pelse. Sacha, hvis du lige passer på. Ocon, hvad laver du? Ja, jeg er ude i græs på grund af Ocon. Okay, hvor er jeg god. Okay, hvor er jeg god. Ej, hvor er jeg god. Ej, jeg er god. Nej. Jeg er på 6. Jeg er på 6. plads. Jeg er på 10. Jeg er på 7. Jeg lægger! Jeg er på 7. nu. Jeg kan se Stroll. Fuck, jeg lægger! Fik du kort? Hvad fik du penalty? Jeg ved ikke, der købt de bremser sent! Min frontvinger er rød. For helvede, for helvede. De bremser så sent! Hvad laver Jeg lægger så hårdt! Det er helt sikkert. Du bremser så sent! Jeg har en gul og rød frontvinge. Jeg er cool. Jeg kan ikke dreje. Du skal have pit. For fuck's sake. Stålkammer. Hvad laver han? Ja, jeg har en rød frontvinge. Ja! Nej! Jeg fik 10 sekunders penalty! Ja, du fik stål ud med! Ud med stål! Ud med stål! Ud med stål! Nej! For helvede, bare! For helvede! Hvor er ikke den dæk, det kommer flyvende! Altså, jeg skulle forbi dig, så bremser du! Ej, det var ikke lige skidt. Du skal klippe det der! Jeg klipper det. Alle kører i pit! Alle kører i pit! Med Spotify Premium får du magten til at styre musikken fra start til slut. Kan nu bare 2 pladser? Nej! Nej, bare! Gul frontvinge venstre. Rød. Nej, er den rød? Stop, du er fuldt i forvejen. Nej! Hvad er det der? Nej! Nej, bare! Nej!